The awardees of the bronze medal for the 21st IBO are Pola Inac of Romania. Man er selvfølgelig spændt, og man håber jo selvfølgelig altid lidt på, at man står et eller andet sted på medaljelisten, selvom man ikke regner med det. Altså, vi havde ligesom alle sammen sat os før, at det regnede vi bare ikke med. Den første, den gik rigtig godt, men det var også mest sådan noget med at tælle populationer og regne ud, lave nogle statistikker over artsdiversiteten og sådan noget. Det var sådan faktisk næsten ren matematik, så det plejer jeg at stå godt i, så det var dejligt. Det, der overraskede, var, at der var en af opgaverne, hvor man bare skulle sidde og tælle på et billede. Det var lidt underligt, for det havde man ikke regnet med. Det var en meget let opgave, blandet med noget meget svært. Det var lidt underholdende. Men, og så også, at der var så mange store insekter, det havde jeg ikke lige regnet med. Altså, det var fint nok, de var jo døde. Den lille edderkop, det er grænseoverskridende, men den var død, så det er fint også. Så skulle man sidde og dissekere den, og det havde jeg ikke lige regnet med. Og jeg er lidt indrømme også, fordi at så tog jeg lidt fat og kom så til at presse lidt på den, og så sprøjtede der bare sådan en masse væske ud over det hele, så det var en ren massakre til sidst. Men ja, jeg tror, jeg fik det ud af den, jeg skulle, så det var meget heldigt. Ja, og så også fordi, at vi skulle splittes, så kunne man jo også sådan lettere lige gå hen til nogle af de andre og snakke. Så jeg fik da snakket en masse med nogen fra Italien og Irland, og også nogle af asiaterne, men de holdt sig lidt for sig selv, fordi at de tog det meget mere seriøst end os andre, kunne man i hvert fald mærke. Det var virkelig, de skulle virkelig have den gode placering, så ja, uha. Det var nogle fine prøver. Måske lidt færre med kemi og lidt flere med, noget med dyr og planter og noget i den stil, fordi det synes jeg, det er mere spændende. Der var en del af den med cellebiologi, der var nemt for mig. Noget elektroforese, det har jeg lavet en masse gange før, så det var bare rutinen, der kørte der. Og så var der en del af økologien, der også var nemt. Ja, kemidelen gik vist ikke så godt. Det ser udvattet ud. Ja, jeg er godt træt nu. Jeg fik lov til at sidde og kigge på billeder helt til sidst, og jeg sad bare og tænkte, nej. Vi har fået listet en masse emner op, som vi kunne komme ind på. De kom ind på det hele, så det var alt fra økologi til evolution og taksonomi og celler og fysiologi og sådan nogle ting. Så vi kom hele vejen rundt. Det gik fint, tror jeg, men spørgsmålene de var meget svære. Det var meget paratviden, i hvert fald i den første del. Men i anden del, der gik det lidt bedre. Der kunne man sådan mere regne sig frem til svarene på sin lommeregner. Og ja, når man skal tænke selv, så går det i hvert fald bedre, end når man bare lige sådan skal have noget paratviden.
of Greece. Kasper Torup of Denmark. Jamen, jeg er jo selvfølgelig rigtig glad, fordi at, ja, det var jo slet ikke, hvad man havde forventet, og det betyder nok også, at jeg faktisk har klaret det godt til prøverne, så det er jeg rigtig glad for. Det, ja. Men da Kasper han så stod på den liste, det var simpelthen, altså man blev simpelthen så glad, at der var en fra Danmark, der ligesom kunne sige, vi kan altså også, og jeg blev simpelthen så glad på hans vegne. Det er fint. Jeg er på ingen måde skuffet over, at jeg ikke har fået medalje. Det har været en rigtig god oplevelse.